Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I denne video bliver Mads udfordret med 4 forskellige bobler. En af dem vil være en billig boble, 2 af dem vil være fra eget sortiment, og den fjerde vil være en dyr boble. Mads har hverken set eller smagt nogle af de her bobler op til optagelserne. Derfor ved han ikke, hvad der kommer, og han skal derfor prøve at gætte sig frem til, hvilken en der enten er den billige fra eget sortiment eller den dyre. Nyd videoen. Tusind tak. Okay, det er et stort glas. Det er Tim, min kollega, som laver glassene, og her er der altså fart på. Han håber lidt på, at jeg bliver tilpas nok tipsy, så jeg ikke kan smage forskel på noget som helst. Men vi skal jo smage, og det er vores første boble, og hvis ikke jeg kan komme igennem det her, så synes jeg godt, det er lidt pinligt for mig. Det er især pinligt, hvis jeg kommer til at gætte den billigste, som så alligevel skulle være i vores koncept, så vil jeg godt nok gave mig lidt. Så jeg er under pres, men jeg synes faktisk her, der starter vi ud med en fantastisk flaske bobler. Som sagt ved jeg slet ikke, hvad det er, men jeg synes egentlig, den har en meget, meget, meget smuk farve. Den har nogle okay bobler, der er godt i gang i dem. De er sådan, jeg vil ikke sige kraftige, men egentlig super vel tilpas. Og når jeg får slynget den rundt, så forsvinder de ikke. Det kan være et godt tegn, men lad os bare prøve at dufte og se, hvordan det er. Jeg synes egentlig, den dufter meget godt. Jeg føler lidt, der er nogle noter af lidt nødder. En smule bitterhed i forhold til citrus. Jeg synes egentlig, den dufter rigtig fint. Der er altså noget okay gang i duften her. Jeg føler egentlig, det er indtil videre et særdeles fint glas. Den smager også rigtig fint. Det her, det er over i den mere ende. Den er en lille smule mere tør. Der er nogle noter, hvor den lige får lov til næsten at bide lidt rundt omkring. Den er lidt mere kraftig. Jeg synes faktisk ikke rigtigt, at smagen den får lov til at svinde. Indtil videre kan det her godt være den dyre. Jeg er lidt i tvivl. Jeg tør ikke at sige, at det er den dyre endnu. Men det er i hvert fald et okay udgangspunkt. Jeg sidder lidt i 2 områder. Enten så er den fra Spanien, altså en cava, eller også er det måske noget fransk, noget cremant. Mit bud indtil videre er, at det er noget cava, og det er måske noget, vi har i sortiment, men jeg ved det ikke. Det smager i hvert fald rigtig godt, og det dufter virkelig lækkert. Dejligt. Tusind tak. Så skal vi til vores bobler nummer 2. Det næste, vi møder her i glasset, er en helt anderledes i farven. Den her er meget mere lys. For mig ligner det bare på farven alene, at det er noget, som har lagt i fad. Umiddelbart føler jeg også, at den har nogle fine bobler. Det er ikke sådan, fordi det er særlig kraftige bobler. Duften er igen sådan en smule nødet. Jeg føler egentlig, at den har nogle lidt sådan træagtige noter. Altså igen, tror jeg er næsten 100% sikker på, at det her det er en der har lagt i noget fad. Alene på duften, så tror jeg, at vi er hen mod det dyre. Smager egentlig okay. Den er meget let i det. Det er for mig ikke en boble, som bliver meget intenst i munden. Det er altså ikke betydende med, at den er dårlig overhovedet, men den udfases forholdsvis hurtigt ud, føler jeg. Jeg tror ikke på, at det er den dyre, men jeg tror stadigvæk, at det er glas til en flaske til måske 120 kroner stykket. Jeg føler ikke, vi er oppe i at snakke Superliga. Det kan godt være noget champagne. Jeg synes ikke, det er det bedste champagne, jeg nogensinde har prøvet. Langt fra. Men det er i hvert fald mit bud. Jeg synes bare ikke, det er den dyre, så det er noget cremant, jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, det er den dyre, og jeg tror heller ikke, det er supermarkedet. Jeg vil sige, at det er en flaske boble i vores sortiment. Tusind tak. Ja, her kan man så se, at det er en helt anden farve end før. Vi er på boble nummer 3. Den her, den er markant meget lys. Der er i hvert fald fint nok gang i boblerne. De er ikke ekstreme, men heller ikke ens betydende med, at det er dårligt, ligesom før. Det er meget sødt. Det er super søde bobler, det her. Ikke super søde, det er måske mere demisik, semisik og har masser af
pære og æble, og det er lige før jeg næsten også vil sige, at den har noget banan. På duften tror jeg ikke, det er den dyre. Det fortsætter ind i det samme igen. Falder okay hurtigt væk fra munden af. Den er meget let i det. En smule mere sådan syrlig. Det er ikke noget for Frankrig. Det er hverken cremant, det er hverken champagne. Jeg tror, det her det er noget fra Spanien eller Italien. Jeg er mest til brybobler, så jeg er en smule bierspræget. Og det kommer det også til at være i mit smag nu. Jeg synes ikke, det smager okay. Jeg synes ikke, det er dårligt på nogen måde. Om det er noget, vi har sortiment, kan jeg godt være i tvivl om. Jeg synes, det smager okay. Jeg synes egentlig, det er super fint. Jeg kan i hvert fald bare med 100% sikkerhed sige, at det er ikke den dyre. Er det noget, jeg gerne vil drikke igen? Ja, det vil jeg egentlig nok gerne. Er det noget, jeg tror, andre godt kan lide? Det tror jeg helt sikkert. Men mit bud er forsigtigt at sige, at det nok er noget fra supermarkedet. Fantastisk. Tusind tak. Det er super spændende, fordi at nu er vi jo kommet til den fjerde og sidste. Det betyder, at det snart er afgørende team. Indtil videre, så synes jeg faktisk, det har været super svært. Med det samme, farven er meget lys. Har nogle fantastiske bobler, meget ligger egentlig på overfladen. Det ser egentlig ud som om at være et udmærket glas. Den er meget intens i duften. Den dufter egentlig af super meget. Det er tydeligt noget, man kan fornemme. Jeg føler egentlig, der er nogle citrusnoter i. Jeg føler egentlig, at den er meget, meget tilpas. God duft indtil videre. Ved du hvad, den smager egentlig super dejligt. Er det den dyre? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det her det er en boble, vi har i sortiment. Jeg er super meget i tvivl om, hvor den kommer fra. Mit gæt, det er, at vi for anden gang får nogle bobler fra Cava. Et bud på det skulle være så, at nummer 2 er den dyre. Men hvis jeg skal være helt ærlig, så er det sindssygt svært, fordi nummer 2 føler jeg ikke var så meget bedre end de andre. Men et forsigtigt bud igen, tror jeg, det er noget, vi har i sortiment. Alright. Bubbles. Bobler, ja. Den første var denne. Okay, fedt. Det kan da rigtigt. Det siger, at det er Cava og noget, vi har i sortiment. Det er det jo egentlig. Så har vi den dyre. Champagne. Som nummer 2. Ja, yes. Og det havde jeg jo sat til, at det skulle være den dyre. Jeg synes ikke, det er den bedste champagne, jeg har smagt. Jeg synes egentlig, at den er nogenlunde. Hvad koster den? 200 med at skyde på. 200? Okay. Altså det er heller ikke den dyreste champagne, men jeg synes egentlig, at det også var lovende. Tredje er Remas bedste. Remas bedste? Okay. Det er de lidt mere søde. Demisec, sagde jeg. Demisec. Det er bry. Okay, sjovt. For mig er den super ret sød. Altså halvsød i smagen, men det er simpelthen en bry, så der er alligevel lidt forkert. Men den sagde, at det skulle være supermarkeds. Sidste er vores. Yes. Og det er så også vores fantastiske italienske vin, som jeg sagde skulle være spansk, men smager alligevel også super dejligt. Men for mig er det 4 ud af 4, og det er da en god start på i dag.